Velkommen til Fiber Erhverv. Du har nu adgang til lynhurtigt fibernet. Med denne film vil vi sikre, at du kommer godt i gang med din nye forbindelse. Som erhvervskunde har du en fast kontaktperson og en erhvervssupport klar til at hjælpe dig. Med vores bedste serviceaftale er du sikker på, at vi er tilgængelige døgnet rundt, og at du altid kan få hjælp til din forbindelse. Har du brug for hjælp eller vejledning, ring til os på 70 24 22 07. Vi kan for eksempel hjælpe dig med fakturespørgsmål eller produktrådgivning. Skal du bruge teknisk support? Har du Business Lite, skal du ringe på 70 29 24 44. Har du Business Pro, så finder du telefonnummeret i din serviceaftale. Husk, at du også kan bruge selvbetjeningsløsningen Mit Fiber Erhverv. Her kan du finde fakturer, tjekke din forbindelsesstatus, opdatere kontaktpersoner, se dokumenter og meget mere. Gå ind på miterhverv.fibia.dk. Læs mere på fibia.dk/erhverv.